Jeg vil lige snakke lidt om, hvordan vi kalibrerer lift her og John Deere. I hvert fald lige, hvordan man kommer ind og finder fremgangsmåden. Vi trykker ind på manualer. Hvad sker der her? Tilbage. Ja, manualer her. Så går vi ind på vores 6 her. Så vil vi ned på den, der hedder Diagnostics and Tests. Og så kommer den her. Nå ja, vi kan lave den om til dansk. Om på den der. Nej, der. Og Diagnostics and Tests. Så kan vi herover. Der, så kan vi finde dansk et sted. Måske. DK. Sådan der. Så for at komme ind og, vi skal ind og finde vores styremoduler. Der står her elektroniske styreenheder. Den der. Så vil vi så ind og finde kalibreringer af styreenheder. Så har vi her interaktive tests og kalibreringer. Nummer 10B, trykker vi på den. Så vil vi ned og finde hernede den, der hedder HCC. Det er vores software til vores bagerste lift. Hvor fanden er den her? Hvor fanden var jeg her lige der? HCC, interaktiv kalibrering af trækanordning. Trykker på den. Kommer vi herind under. Så kommer der først og fremmest til, hvad der er vigtigt, man gør inden. Her står der for eksempel, at olien skal opvarmes til 50 grader. Gerne over. Gerne over, ja. Og det er meget vigtigt for at den ikke melder fejl undervejs. Og så står der her, at det skal opvarmes. Så skal, inden man starter, så skal man have hævet og sænket liften 3 gange, og den skal være i bunden, når man starter kalibreringen. Så må man ikke bruge alle de her funktioner imens man laver kalibreringen. Og så står der hernede, brug gashåndtaget til at indstille motoromdrejningstallet til over 1900 omdrejninger. Det er også meget vigtigt. Så kan man se adressen, hvor man skal lave kalibreringen. Men vi kan starte med at gå herned. Hernede der står der CHCC 020 trækanordning kalibrering. Den åbner vi lige i et nyt vindue her. Sådan der. Så står der her generel information og så videre. Og så står der forberedelser her. Det var det samme som det stod det andet sted. Og så hvis vi så går længere ned her, så står der fremgangsmåden. Der står der her en først vælg adresse HCC 020. Det gør vi så herinde. Vi går hernede i hjørnet. Det er nemmere, du. Skal jeg holde den her? Vi går hernede i hjørnet. Der. Trykker vi på beskedscenter. Der. Så går vi ind på adresser. Så skal den lige tænke. Så går vi herop, finder HCC, den er så lige der. Og skal vi have fundet vores teknikermenu. Det gør vi ved at holde adresseknappen inde her i 5 sekunder. Kom der et T der for tekniker. Og vi er stadigvæk inde under HCC, så skal vi ned og finde HCC 20'eren. Det er den der. Der står den er interaktiv. Så står der her H-kald, så når vi vil gå i gang med at kalibrere, trykker vi på den der. Og så står der ellers fremgangsmåden her, hvordan man gør lidt efter lidt, en efter en her. Ja, det er bund og grund sådan.